don't know. She walking out the door, she be out, she be gone. Thinking that she better off alone. Jeg hedder Kuku Agami, og jeg underviser på musikundervisning.dk, og det er rap, det er sangskrivning, og det er lyrik. Det første, jeg vil gøre, når I kommer til en af timerne, det er selvfølgelig at tage rigtig godt imod jer herinde i studiet, som I kan se omkring mig. Og så vil jeg prøve at finde ud af, hvilket niveau I ligger på. Det er at finde ud af, hvad har I lyst til at lave, og så selvfølgelig arbejde med at finde jeres egen stemme. Når vi skriver sange, når vi laver sangskrivning, og det gælder også rap, så regner jeg selvfølgelig med, at I enten har jeres computer og iPad med, eller også kan vi også skrive på papir. Men det vi nok vil gøre, det er, enten kommer I med nogle tekster, I allerede har, eller også skal vi til at lave nogle tekster. Jeg er åben for alle emner, så hvis man har en tekst om sex, eller man har en tekst om kærlighed, eller man har en tekst, hvor det handler om vrede, så vil vi også prøve at hjælpe jer med at bygge teksten op, men specielt også rapperne, prøve at hjælpe jer med at, ligesom at kunne rappe det, så I får det frem i teksterne, som I gerne vil have. Jeg håber, I kunne forstå det, jeg lige sagde. Med rappen, der vil I også opleve, at jeg beder jer om at for eksempel tage en tekst, I har skrevet, og rappe det over nogle forskellige genrer. It's over, my nigga, it's all over. I found peace in my world, now it's over. It's over, my nigga, it's all over. I found peace in my world, now it's over. Jeg synes der, hvor det betyder mest, hvor jeg synes, det gør en forskel, det er, når man kan fornemme, at sangeren eller rapperen selv er meget engageret i det, de siger, mener det, de siger, føler det, de siger. Og det vil jeg også prøve at arbejde med. At det på en eller anden måde, at det bliver ægte. Og når jeg siger ægte, så handler det ikke om, at historien er sand eller usand. Det handler om, at man kan mærke, at det her betyder noget. Jeg håber, det I har hørt har været interessant, og det har skabt noget interesse. Og hvis I har lyst, så kan I gå ind på musikundervisning.dk og finde mig, Kuku Agami, og tage kontakt til mig derfra. Og så håber jeg at se jer herinde til nogle rigtig fede lektioner.